Hej, Thomas fra Pool Viking. I dag der skal vi kigge på udendørs bruser. Den her fra Swim Fun Milano-modellen 35 liter. Og den bliver varmet op med solvarme, så den her den koster gratis, hvis det er sådan, at man har sådan en. Og så er der jo noget omkring det her med bakterier, når det er sådan, vi skal bade i vores pool. Og det er jo det der med, jo mere beskidt vi sådan set er, inden vi hopper i poolen, jamen jo mere kemi skal vi bruge for at rense den. Så sådan en bruser her til lige at blive skyllet af med, inden man hopper i poolen, det er slet ikke nogen dum ting. Og husk nu, det her det er min mening omkring den her solbruser. Det er ikke ens betydende med, at det er den skinbarlige sandhed, men det kan være, at jeg kan bruge det til noget. Men inden vi kommer for godt i gang, så skal vi lige se på specifikationerne til den her model. Solbruseren den kommer i de her to store dele, og bunden af den, der er så dertil, at man kan få det skruet fast. Så her, det er så til den nederste af haneren, det er en til udelukkende at skylle sine fødder. Herop, jamen det er jo selvfølgelig til at skrue op og ned, altså til at slukke. Og så på den øverste del, der har vi selvfølgelig heroppe, hvor bruserhovedet det skal være. Og på bagsiden af den nederste del, der er så indgangen til, hvor vandslangen den skal kobles til. Og så var der selvfølgelig en brugsmanual. Så må vi lige se, hvad der er med i kassen. Og i hvert fald et bruserhoved. I den lille kasse, der er selvfølgelig den her hane, som er til den nederste del, hvor man kan skylle sine fødder. Så er der den her stus, og det er jo til at koble på op til bunden til ens vandslange. Så er der hovedet her. Så er der knappen, der nu skal sættes på til at skrue op og ned for tingene. Så er der det her mellemstykke til bruseren. Så er der 4 bolde. Og det er jo til at sætte i der, når det er så, man skal sætte den fast. Og så er der lidt løs del her også til selve bruseren. Men det jeg er mest overrasket over, det er, at i den her pakke, der har man simpelthen været så forudseende at tage det her Teflon tape med. Så den her gang, der behøver man ikke at skulle ud og købe noget, der er noget ved. Jeg har valgt at montere solbruseren nederste del først, og det vil sige, at møtrikkerne de skal jo så ned igennem der i bunden, og derfor har jeg så boret de her 4 huller, hvor jeg så skal have skruerne i, og så møtrikker. I brugsvejledningen, der skal, kan man sige, selve skruerne her, I kan se her, toppen af den skal sådan set vende modsat. Men lige her, der synes jeg så ikke, det er særlig pænt at have møtrikker fremme, så jeg gør det altså modsat. Så er selve bunden altså monteret, og så kan vi gå i gang med resten. Så skal vi have samlet selve bruserhovedet. Og her, der er der de her gummiringe. Der er 2 af dem. Den ene af dem, den her, den skal sættes herned først. Sådan der. Og den anden, den skal monteres i den her. Sådan der. Så skal den sættes på her. Og så tager man den her, sætter den nedover og skruer fast. Men det er jo klart, inden I skruer det her fast, så skal I naturligvis have Teflon tape rundt om her. Så skal hovedet skrues sammen her med det her stykke, og husk nu at komme godt med Teflon tape på, sådan at samlingerne de holder tæt. Og så er der selvfølgelig hanen, der hvor man kan skylle sine fødder, og der igen, husk nu godt med Teflon tape her på.
Og så er der den her gummiring, som sidder herinde. Og den skal altså på en eller anden måde fugtes, inden I kobler det sammen. Og der kan man eventuelt bruge noget smørelse af en eller anden slags, men jeg bruger bare noget sæbe. Så er jeg færdig med at montere solbruseren. Og jeg har ikke monteret den op på mit pooldæk, fordi jeg vil gerne have muligheden for at flytte rundt med min solbruser, afhængig af, hvor henne på terrassen jeg gerne vil have den. Som I kan prøve at se her, så har jeg lavet den her platform hernede. Og det, der er så smart ved den her, det er, så kan jeg simpelthen køre rundt med den. Men det er jo klart, det her det bliver svært, hvis det er sådan, at man skal op og stå på den, og den så kan køre. Så derfor, der har jeg selvfølgelig lavet de her stop, og så kan man stå op på den her sikkert. Og så har jeg monteret stusen til haveslangen, så nu er alt klar, så nu er det bare at gøre det her. Når man nu har pool derhjemme, om det så er børn, vi snakker om, eller jeg selv, når man bader meget, så er der den her tendens til, at ens hårfarve, den kan få det her grønlige skær, simpelthen fordi man bader for meget. Og med en solbruser, jamen der kan I minimere det, fordi at når I går ind under den og fugter jeres hår, altså det bliver vådt inden I hopper i, så bliver jeres hårfibre sådan set mættet, og så reducerer I altså chancen for at få det her famøse grønne hår. Så det her med at varme vandet op via solens kraft, det var jeg nok lidt skeptisk på. Ikke så meget på grund af bruseren, men nok mere fordi, at vi bor i Danmark. Altså, der kan være meget overskyet til tider her i sommerperioden, og solen står jo ikke ned hele tiden. Så jeg var lidt spændt på, om den kunne holde temperaturen på vandet. Nu er der gået cirka en uges tid fra, at jeg satte den op, og så til, at jeg har prøvet den her første gang. Og i testen, som I kunne se, jamen altså, den kan holde det varme vand, og der har altså været meget overskyet også, skal jeg lige hilse at sige. Så 5 minutters konstant brug, det synes jeg faktisk, det er rigtig fornuftigt. Og så er der jo de her dage, hvor det er sådan, at vi er ude ved vores pool hele dagen. Og der bliver badet, og vi går op, tager solcreme på, spiser is, og så er vi skal i igen. Og så er kroppen jo også fedtet ind i det her solcreme, og det er jo rigtig fornuftigt et eller andet sted måske, for det er, inden I hopper i poolen. Så her igen er det fornuftigt at have sådan en poolbruser. Så skal man ikke til at være igennem hele huset, ind og ud hele tiden. Og så en anden lille ting er jo selvfølgelig, jamen har I planter og så videre op på jeres terrasser, jamen så ved det, der er den her vandhane, der egentlig skal bruges til at bare skylle fødderne, hvis det er det, man vil. Jamen så kan man jo også tage sin vandkande ud, og så kan man få vandet sine blomster. Og så lige en sidste ting. Hvis du kunne lide den her video, så husk lige at trykke like, og så gå ind på min kanal bagefter og abonner på den. Ellers så kommer jeg til at sætte din pool. Vi ses.